Yes, god onsdag. Det er onsdag den 1. februar. Jeg har simpelthen fået betalt min husleje og regninger af de der 7.000 kroner til min online-lån. Og restskat og frivillig forlig og kamera og mobiltelefon og sådan noget. Min gamle mobiltelefon er ikke betalt færdig. Jeg købte et par billige gummisko, 229 kroner. Jeg ved, Lidl og sådan noget. Jeg har kun 500 kroner tilbage på min lønkonto til husholdning. Jeg har en ekstra lønkonto, jeg bruger til lommepenge og husholdning. Hvor min MobilePay også er på. Min lille opsparing er på min lønkonto, hvor mine regninger bliver trukket og sådan. Men det er altid godt at have på ekstra gummisko. Så, men jeg er ikke blevet færdig, jeg er på vej ind ad døren stadigvæk her. Så jeg har købt underbukser også til 59 kroner. Tre par her. Så sådan en gang, når jeg har nogle flere penge, så køb 4-5 par sådan nogle her. 4-5 pakker i X-lar til en gang. Så jeg har et lille lager der. Men det er altid godt at købe nogle ekstra gummisko, men jeg har jo så, det var ikke lige det, jeg manglede allermest. Så, men nu har jeg så et ekstra gummisko, jeg synes, det var så meget pænt, det var lidt anderledes, fordi det er sådan blå. Jeg vil spise et bolle her. Så løbesko, størrelse 4 par. Synes, de virkede sådan lidt anderledes. Så, men jeg kan også bare lade dem være nede i parken der. Det er ikke fordi, jeg tænkte mig at sælge dem til mig der. Men jeg lader sig få dem åbnet. Det er sikkert den der æske der fylder op meget. Så lad os bare få den væk, den der æske skal vi smide ud. Ja. Man har sådan 2-3 par gummisko her, så har man lige pludselig sko til mange år. Man har lige pludselig nogle sko, og så mangler man bare nogle underbukser, sokker og nogle billige joggingbukser og sådan noget. Jamen, så har man lige pludselig, man har noget tøj. Man har noget tøj til på. Altså sådan et par underbukser kan jo koste over 100 kroner i sådan en herretøjsforretning. Lad os lige smide det her papir ud her, og lige prøve dem på. Så jeg kan lige komme ind ad døren, ja. Men det er jeg altså ligeglad med, at det ikke er mærkevarer. Jeg er altså ligeglad, om der står Nike Farm, Nike og Adidas. Selvfølgelig en bedre kvalitet. Og så vil jeg smide den her ud her. Det er altså, der er en grund til, at Nike gummisko koster over 1000. Det har lavet noget andet materiale. På den anden side, man har købt 5 par så her. Samme pris som et mærkevare gummisko. Købt 4-5 par. Så altid godt at have nogle ekstra sko. Bare ikke sikkert, at jeg kan passe dem. Snøren sidder også forkert på. Så lige har rettet det. Ej, det er ikke sikkert, de sidder godt. De sidder sådan lidt forskelligt. Så man skal ikke købe. Man skal lige prøve, hvis man tænker sig at købe 4 par, så skal man lige købe et par først, og så lige prøve dem. Om de hovedet sidder godt, det er så størrelse 44, men jeg synes, de virker meget små. Så, man kan godt passe dem her. Så, men det er billigt nok, ja. 200 og... De virker så lidt små i det, men så gengæld så brede. Jeg er brede på foden foran her, så det er jo så meget godt, de er faktisk brede foran her.
Skal lige have rettet snørene, at de vender forkert indad. Ej, hvis man har haft sådan en dårlig druktur, sådan en dårlig bytur, hvor det regner mudder, og man er fuld og kommer hjem og har flænset sit tøj og ødelagt sit sko i mudder og vandpytter, jamen så er det så kun et par gummisko til lidt over 200 kroner, man har ødelagt. Og ikke et par Nike-sko til 1500 kroner eller sådan noget. Så jeg skal købe sådan nogle rigtige vandre. Rigtige vandre. Vandre sko i en friluftsbutik. Nej, jeg tror i hvert fald ikke, de er ikke gode at løbe i. Det tror jeg ikke, de er i. Det er ikke løbesko, det her. Det er sådan nogle hverdags gå-tursko. Det er ikke nogen, jeg tror ikke, det er nogen gode løbesko i hvert fald. Man kan selvfølgelig godt løbe, det kan man jo alle sko. Jeg tror ikke, de er gode at løbe. De virker meget hårde i det. De virker lidt mærkelige. De sidder lidt underligt. Yes.